Nej, far. De er ikke ægte. Hvad for noget? Hendes bryst, er det ikke dem, du sidder og glor på? Nej, for helvede. Fuck, hvor er du klam, du er. Hvor kæft. Så skal du bare sidde og glor på hendes patter. Hold dog op. Det er... Altså, undskyld, jeg sidder og tænker, at jeg synes, det er... Det er godt nok noget af en stor beslutning at tage i så tidlig en alder, ikke? Som om du sidder og tænker det. Men det gør jeg. Men hvad siger dine forældre til det? Hendes far synes, de er for små. Ej, det er ham, der har betalt den, men han er også rimelig folk i hovedet.